på det spanske landshold, der skal man jo bestemt lægge mærke til de to verdensmester, Juan Mata fra Valencia og Javi Martinez fra Athletic Bilbao. Skal man lægge mærke til målmanden David De Gea, som er jo på tale til Manchester United. Og så for sådan nogen, som virkelig er nørdet, så vil jeg anbefale, at man lige kaster et blik på spaniernes højre bak, som hedder Cesar Azpilicueta, som var ganske, ganske ung, da han debuterede for Osasuna. Nu spiller i Olympique Marseille, og jeg synes, det er synd og skam, han ikke spiller i La Liga i øjeblikket, fordi det er en spiller, som jeg sagtens kunne se være fremtidens højre bak på det spanske A-landshold.